Hvorfor vil du logges ind? Jeg vil gerne ind og lave nationale test. Jeg vil gerne gøre mine elever klar til afgangsprøve. Jeg vil også gerne gøre mine elever klar til afgangsprøven. Vi mangler sidste emne før prøven. Jeg mangler de sidste emner, for at de kan gå til prøve i matematik. Jeg har 33 forældresamtaler bagud. Jeg skulle have lavet de kommunale læseprøver med anden klasse. Jeg skulle forberede afgangsprøver. Jeg vil bare gerne ind og passe min undervisning. Jeg skulle have planlagt min lejrskole i starten af maj måned. Hej Signe. Jeg skulle have forberedt afgangsprøverne i tysk og engelsk, og så er der en masse AKT-opgaver, som venter. Jeg vil gerne ind og lave nationale test med mine elever og forberede dem til afgangsprøve. Ja. Jamen, jeg vil altså rigtig gerne lave bestemt, fordi i den her uge, der skulle vi have gjort klar til at rykke sammen i fællesbiblioteket, Christiansfeld skole. Jeg synes, det er synd for alle de elever, som ikke kommer på lejrskole og mister den store oplevelse, det er at komme hjemmefra. Vi har en elev, der stopper i anden klasse på fredag. Ham vil vi rigtig gerne have taget ordentlig afsked med. Og så det der, se mig, kom nu. Se mig!